Hej YouTube. Nu er vi sat med kommet ud med politibunden og trailer. Og så har vi lige sådan en lille hotmiss her. Det er jo lige collab med Ægved Boys. Så... Det er 6 km, der er ikke så sendt. Ja? Det er 6 km, der er ikke så sendt. Det er han nok, det der. Du skal bare have et andet barskid på. Det er sådan lidt... Ja. Men hvor fanden hvor er skærmen? Jamen det var fordi, jeg var i gang med at sætte speedometer på i går, og så skulle jeg ud til dig, så tog jeg bare lige frontskæld på, det andet, det kan jeg ikke lide på. Jo. Det er faktisk pænt fed. Tuni i tændsprude. Ej, det er pænt godt. Pænt fed. Ny udstilling. Helt brand new. Og så har vi forladet det her i dag. Svejsninger, hvis vi ikke kigger på. Men det kan gå op og ned og bevæge sig og dit og dat. Så skal vi bare have lavet noget trailerværk med en præsending på, og så kan der ellers bare komme øl i og alt muligt. Det var top tunet, det her. Ja, tak. Stop. Så brækker den af, så skal du skære en kile ind i en, hvis det er. Og så kan du sådan lige svejses igen. Nej, den skulle gerne kunne svejses igen, så larmer alt for meget. Nej, hvor går det langsomt, mand. Meget nu, Anton. Ja, Har vi pitstop, fordi at teamcrossen den er gået død. Så har vi magkasserne med. Og så var han sikkert kørt den ned, hvor han hvis du sådan lige giver max gas, og så bare slipper, ikke op? Og lige lader hende trille lidt, så falder hun bare helt vildt i temperatur, mand. Det gør min altså ikke. Nej, men det er mærkeligt. Nej, det er ikke pølseskole, eller hvad? Det er ikke pølseskole.
Jo. Nå, så YouTube. Så er vi lidt tilbage med Aeroxen her igen. Har lige fået sat cylinder på igen. Med nyt stempel og nye pakninger hele vejen rundt. Og så lige fået den nye udstødning på. Og det lyder altså bare super godt. Det spiller bare max da. Den er edderrømme kras på gassen, man. Det er vildt. Så det er fandme lækker. Så nu er jeg sgu lige til at have skilt gearing af, fordi at den går ikke særlig godt. Fordi jeg så skal nye lejer i over det hele, ind i gearing og baghjulsleje. Så det vil jeg sgu lige gøre. Og så opdaterer lige, når jeg har fået det skilt af. I mellemtiden kan jeg lige få en video af, at den er startet. Så det får lige det bæksmand til at sætte ind her. Det er i orden. Så fik jeg sgu lige kickstart-skjolden og var jo siden af. Det er derfor man har en bistand. Det er fandme lækker, man bare lige kan sætte en lygte der, så man har lækker arbejdslys. Det er den beskidt og støvet herinde, så det skal jeg lige have gjort rent med noget bremsrens, og så lige puste ud, og så tager det af med en klud, så det er dejligt fint. Så vil jeg lige tage det her, og lige tage buljen af. Og så opdaterer jeg lige af, når jeg kommer ind til selve gearingen, så I kan se det. Så det vil jeg lige gøre. Jeg åbner ind til gearingen her. Den er gearet ret højt, så den kommer til at rende. Kommer bare til at rende der. Men det gik meget stramt, som om at det var den er med skivebremse bag, fordi den er jo en Aerox. Vi troede det var fordi at klodserne var meget slidt herinde, men når man løsnede, eller du vil trække stemplerne tilbage, men det er stadig kørt stramt. Men det forstår jeg bedre, når jeg hiver geardækslet af. Og bare ligger det sådan der. Og så at det bare popper op med light sådan der. Det er ikke meningen, det skal det. Jeg lagde det sådan her. Og så poppede det bare ud sådan der. Tog det ned. Lige lagde det sådan der. Poppede lortet bare ud. Så forstår jeg altså bedre, hvorfor det her kører det. Møg stramt. Men jeg får en speedline-pakke hjemme i morgen. Så der kommer der nye lejer og simmerring til det hele. Og baghjulsleje. Og der kommer nye kalibertomme bag. Og nye adapter og sådan noget. Så det kommer bare til at køre lækkert derinde. Det skal det gøre. Fik jeg lige renset motorblokken indeni. Det er jeg sgu fint nok tilfreds med. Det var bare mest støv og skidt, der var. Og inde i geardækslet ser også rigtig fint ud. Ja, det er en gammel blok jo. Men alligevel så holder den så godt. Sammen med her. Blevet gjort ren og
det er bare spiller. Sammen med geardæksel. Skal det andet på, vi skal med også mørke geardæksel på. Gearerne, de er også blevet gjort rene og fine. Så spiller det jo bare max jo. Men til Sharif, den kommer på pladsen. Så det er med at have styr på tingene. Ikke også? Ja, fik jeg sgu lige renset parkpladen. Så der er klar til at komme nye pakning og noget flydende på. Til når jeg får leje og en masse andre dele hjemme i morgen. Ja. Jeg har lige dækket udstødning af, fordi jeg lige har lagt med bremsrenter, som var inde i vejsiden. Det vil ikke lige være så fedt ud over en helt ny udstødning, synes jeg ikke. Så ja, jeg må opdatere, når der kommer pakker hjem. Så vi kan begynde at samle gearingen igen. Og jeg får 35 mm airstrike hjem til en karburator. Og når jeg har fået MX6 kit hjem, så får jeg lige selvfølgelig køler hjem og sætter det på. I får en video med det hele, hvor jeg laver på den. Alt. Men nu har jeg lige filmet lidt til her i aften, så det håber jeg, det var lige nok for den her gang. Der skulle meget gerne snart komme mere. Vi prøver at lægge video op så godt, som vi kan. Så det skulle i orden. Så ses vi næste gang, eller i det næste klip, eller det ved jeg ikke. Det er godt dog, morgen.